Jeg skal nok finde noget herinde. Jeg håber satan, det bliver en god dag, ja. Og det må være hernede. Det kan godt være, at jeg skal have en skjort på, egentlig. Kan det ikke godt være? Det er sgu en god idé. Så det er bare lige, hvad det skal være. Hvad siger du? Det er satan en grim, den der. Hvad snakker du om? Det er lige mine farver. Så er der lidt grillet to på en grov mangosalsa. Og så finder jeg lige lidt mere til. Tak skal du have. Lækkert. Så er der lidt frisk krebs med lidt tapenade. Nej, Ej, hvor lækkert det kom. det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Nå, men det var da også på tide, at det blev forår. Ja. Jeg synes, vi har haft sådan en kold vinter, er det ikke rigtigt? Jamen, det tænker jeg egentlig ikke så meget på. Sådan. Hvad mener du? Hvorfor tænker du, det går det? Ikke. Går du altid sådan der, eller hvad? Ja. Om vinteren? Ja, det tror jeg. Det er måske ikke lige så fornemt sådan på første date. På første date. Det er noget med det lækre, det her. Da jeg var i Norge, skulle bare se her, så gjorde man bare sådan her. Ej, du har ingen form for plis. Man smider da ikke mad på gulvet. Ej, jeg mister helt appetitten. Det var sødt. Se, hvor sødt de er. Nå, men kampen i går, det gik da mega godt. De blev da smadret fuldstændig i de der blå sataner, hva'? Hvad for en kamp? Hvad du havde arbejdet på... Altså, jeg tror, jeg fortalte dig 13 gange eller sådan noget, at jeg sidder på kontor inde ved et advokatfirma. Ja. Så sagde den. Ja, dag. Nå, men jeg sidder bare lige og spiser lidt krebs. Ja, igen da. Hej. Så er det første. Så er der cocktails. Lækkert. Tak skal du have. Skål. Tak. Skal vi ikke til de her drinks med ud og ryge en smøg? Ryge? Ej, jeg ryger sgu ikke, men jeg går lige ud og pudrer næsen mens så. Og jeg tror sgu lige, at jeg giver ham en chance til. Hvad så der? Hvordan går din dag? Stille og roligt. Det kunne godt være bedre. Du er klar? Ja, Nå, det er måske godt nok ikke. så vi ses om en times tid. Ja, det tror jeg. Okay, super. Nå, vi snakkes. Jeg skal ud af igen. Det gør vi. Hey. Hvad fanden har du gang